Hej med jer. Mit navn det er Simon, og velkommen til Autofokus. Som I nok kan se, så har jeg taget plads herinde i vores dagligstue, og jeg har en kop kaffe i hånden her med Cars. Jeg synes, det er passende, fordi i dag skal vi snakke om noget rigtig spændende inden for autoteknik. Mit nyindkøbte oscilloskop fra Autoditex. Hvis I har set nogle af mine tidligere videoer, så vil I vide, at jeg har brugt et håndholdt oscilloskop tidligere fra Hantech. Og i en af videoerne, den med mistænkelig CAN-bus-signal, der tror jeg også, at I kan se på mig, at jeg er lidt frustreret over, at jeg har svært ved at tolke helt præcis på displayet, om de her CAN-bus-signaler de er rigtige. Og det hænger lidt sammen med, ikke nødvendigvis opløsningen på displayet, men simpelthen størrelsen af displayet på det håndholdt. Så ved at købe et oscilloskop, som man kobler til computeren, og bare roligt, jeg skal nok sætte kameraet tættere på, så kan man virkelig zoome ind og kigge på de forskellige waveforms, man er interesseret i at kigge i. Og lige lidt, hvorfor har jeg købt det her? Det er selvfølgelig den ene årsag, at man har mulighed for at analysere bedre på de signaler, analysere bedre på dem. Men man kan sige, at en af ulemperne ved det, det er, at der til gengæld er en del flere ledninger, der skal kobles til. For eksempel, så skal det have strøm, og det skal det have gennem, nu har jeg sat en strømforsyning til, men det er beregnet, man sætter det til batteriet på bilen. Og der man skal koble det sammen med PC'en, og så har man selvfølgelig også de ledninger, der går til de enkelte kanaler. Hvorimod med det håndholdt, jamen, så har man kun ledningen til kanalen. Og der er to kanaler på handtækken, og hvad er kanal? Jamen kanal, det er signal input, det kan tolke, og vi kan se på. Det kan være fire forskellige sensorer, så er det fire kanaler. Da jeg købte Hantech'en, der var det den primære årsag, det var, at det var håndholdt. Jeg synes, det var nemt at gå rundt med ud i værkstedet og fri for alt det med laptop osv. Men det viste sig, at når man ikke har brugt et oscilloskop før, så synes jeg, at det tog lang tid for mig at lære at bruge. Der er flere funktioner, eller næsten alle funktionerne er dobbelt- og trippelfunktioner på samme knap. Og der er nok nogle funktioner, vi som autofolk ikke rigtig har brug for. Og derfor har det været spændende at prøve at starte med det her, som er nok en konkurrent til Pico. Ja, Autoditex. Hvorfor pokker købte jeg netop det og ikke et Pico, som nævnt? Jamen det er der en simpel årsag til. Autoditex har nok en af de bedste hjemmesider inden for autoteknik, hvis man vil dykke ned i, hvordan man måler på forskellige sensorer. Og der er uddybende forklaringer og også instruktioner. Selvfølgelig både i relation til brug af et oscilloskop, men også bare generelt, hvordan man måler på den, også funktionen af sensoren. Så da jeg hørte, at nu er de kommet med et oscilloskop kun til auto, jamen så var det, lå den lige til højre benet for mig. Det, som jeg har haft testet oscilloskopet med, det er faktisk kun herinde i stuen. Og hvordan kan man så det? Fordi jeg burde jo have den koblet til en ABS-sensor eller MAF-sensor ude i garagen, men jeg har faktisk snydt lidt. Jeg har mit Hantech-oscilloskop, som også har en signalgenerator integreret til at skabe signalet. Og hvad er en signalgenerator? Det lyder som noget, man brugte under 2. verdenskrig. Det kan også være, man gjorde, det ved jeg ikke. Men den her signalgenerator, der kan jeg kopiere forskellige signaler, og jeg kan sende dem ud, forbinde signalgeneratoren til mit oscilloskop, og så kan jeg tolke signalet her. Og jeg viser jer lige lidt senere, fordi nu skal det jo ikke handle om signalgenerator. Men man kunne for eksempel forestille sig, at jeg vil kopiere et signal fra en hallgiver, altså et on-off-signal. Og det vil jeg kunne lave her, det er det, som den kopierer nu. Og så kan jeg ændre amplituden på det, altså hvor stor spænding skal være på signalet, og ligesådan også frekvensen, hvor mange svingninger per sekund skal der være. Og det er det, som jeg bruger til at afprøve oscilloskopet med. Så without further ado, nu rykker jeg kameraet lidt tættere på, og så skal I se, hvad det egentlig taget kan, det her oscilloskop, fordi det er så smart, og det er et super godt oscilloskop, hvis det er et førstegangs oscilloskop, for det er meget enkelt, det er nemt, det er intuitivt. Det får I at se nu. Det er ikke helt dumt. Men jeg kan lige vise jer her. Her er signalgeneratoren. Og det er mit Hantech-oscilloskop.
Der kan jeg sende forskellige signaler ud. Nu er det et, lad os sige, det kunne være hallgiver. Og nu er det et trekantsignal og en sinuskurve. Det kunne være en induktiv krumtopknast. ABS føler, det er principielt ligegyldigt. Og jeg kan ændre på hertzen her i frekvensen. Og jeg kan ændre på amplituden her. Så det er sådan set bare det, en signalgenerator er. Mere hokus pokus er der ikke i det. Men nu tænker jeg, at vi starter med et almindeligt signal fra et firkantsignal, og det kunne være en hallgiver, kan vi lege fra en krumtopføler. Man kan sige, at jeg har jo så desværre ikke den tand, der mangler, som vil skabe et signal, hvor den ene firkant, vi kigger på her, den vil være lidt længere, som indikerer, at nu er vi i top. Men det må vi lige lege med. Men nu tænker jeg lige, at vi lige tager en snak omkring brugerfladen. Det er nemlig sådan, at det her CarScope, det kan man altså anvende i almindelig laboratorieskop mode, og man kan gå hoppe over og bruge det til automotiv. Og det, som det gør, det er sådan set bare forklædningen, der ændres herover. Det ændrer ikke på oscilloskopet på den måde. Man kan se, det er det samme signal, men jeg kommer lidt ind på, hvad man så kan. Det hjælper os nemlig som forbruger. Men nu kan vi jo se, at jeg har opfanget et signal på 1 kHz, det vil sige 1000 Hz, 1000 svingninger per sekund. Og det er det, min signalgenerator sender ud, og det er selvfølgelig også det, mit AutoDetex oscilloskop det opfanger. Hvis jeg vil ændre på tidslinjen, frekvensen her, det vil sige inddelingen mellem hver blok her, og her der er så 100 mikrosekunder. Jamen, så kan jeg rigtig, rigtig nemt bare trykke plus her, hvis jeg vil have det på over en længere tid, så jeg kan se flere svingninger per blok. Det er sådan set det, man er interesseret i, indtil det sådan lige matcher det, man gerne vil. Det drejer sig typisk om at kunne zoome ind på de signaler her og se, hvad er det, der foregår. Men nu kan vi se, at amplituden den er lidt fejljusteret her, fordi den skalaen kører jo op til 20 volt. Og der kan man bare rigtig let klikke ned. Og jeg kan se, at min amplitude den er også sat til 1,5 volt, og det passer jo sådan set også. Det er også det, den har gjort. Vi kan tage den der. Og der kan vi se A, B, C, D, det er de forskellige kanaler. Og da jeg kun har én kanal koblet til, jamen, så er det kanal A. Det er faktisk meget fint. Men nu springer vi over til autodelen, fordi det er her, det bliver lidt sjovt. Og man har nemlig lagt nogle rigtig smart funktioner ind i det. Som sagt, autodelen er jo et oscilloskop lidt i forklædning. Det gør det lidt lettere for os, og mit handsækkeoscilloskop, der har man gjort det samme. Det gør, det er, at hvis nu vi skal ind og kigge på en sensor, så kan jeg trykke sensor her, og så kan jeg, er der en drop-down-menu her. Så foreslår den nogle forskellige sensorer. Og nu kan vi jo sige, at det er en CKP, det er crankshaft position, og så i hallgiver, det vil sige, det er et on-off signal. Det er jo lidt det, som jeg skaber nu. Og der har den så allerede fanget signalet, og der kan I jo se, at der er jo rigtig mange svingninger per sekund her. Og hvorfor er der det? Jamen det er jo fordi, det signal, jeg sender ud, det rammer ikke lige helt den, hvad skal man sige, frekvens, som en rigtig motor vil skabe. Men det kan vi jo egentlig taget lige reparere lidt på, fordi jeg kan jo bare ændre lidt på tiden herover, så snyder vi lige lidt. Men det, de har gjort med at inddele det, det er, at de har allerede tilpasset skalaen på x-aksen, som er tiden, svingninger per sekund, og de har også tilpasset x-aksen, som er spændingen. Det er jo rigtig smart, når man er ny i det, og man ikke lige ved det signal, der nu kommer, hvordan frekvensen er, og hvordan amplituden er, jamen, så hjælper de os allerede der. Det er skide smart. Så har man lavet noget andet her, og det er, lad os nu holde fast i, at det her det er en krumtap føler. Jamen, så kunne man jo godt have en interesse i også at vide, på kanal B, der kunne man forestille sig, at jeg satte en knastakselføler på. Det kan jeg så ikke lige gøre nu, fordi jeg har kun én signalgenerator. Men hvis nu jeg gjorde, så ville der komme én til kurve. Og så vil man,
det man vil kunne gå ind og afsløre, når man ser de to waveforms, det er for eksempel, om en takkæde den er strukket, eller om en sandrem har hoppet en tand. Og så kan man nemlig tælle svingningerne mellem de to kurver. Men det kræver, at man har et referencepunkt. Og der har man simpelthen lagt grader ind. Man kan se, her har vi 0 grader, så der er stemplet i top, kunne man forestille sig. Så er det i bund, så er det top. Så man har hele firetaktcyklussen. Og så skal man jo på en eller anden måde lige tilpasse de her 0 grader. Så hvis nu vi leger med, at den her tand, vi har her, det er den, der vil være forlænget. Altså det er den tand på svinghjulet, som, hvor der mangler en tand, som indikerer, at det er øverste dødpunkt. Jamen så kan man lige fintune det. Fordi så ved vi, nu starter den i hvert fald der. Og så kunne man jo forestille sig, at den næste tand, den kommer herhen. Og så kan man altså også lige trække i det, så man har mulighed for at trække det lidt frem og tilbage, så man rammer de fire takter, eller når krumtappen er i top. Det er rigtig, rigtig smart. Derudover, hvis man så vil måle på fra de 0 grader, hvis man vil prøve at kigge på en afstand, man kan se, der er noget her omkring, der er galt, jamen så har man de her to barer, man kan trække med. Og det den så siger, det er, det her det er ved 269 grader, og så siger den delta 166, det er forskellen mellem den målepind her og den målepind her. Så man har mulighed for virkelig at dykke ned, hvorpå at problematikken kan være. Og havde vi nu haft den knastakselsensor inde, så ville vi kunne begynde at tælle de her tænder 1, 2, 3, 4, og så ville man kunne slå op typisk på internettet, hvor mange tænder skal der være mellem de to impulser fra henholdsvis knast og krumtap, og så vil man kunne se, om den er strukken kæden eller ej. Fjerner jeg lige her. Hvis vi går ind og kigger tænding, jamen, så foreslår den igen drop down, og der har man mulighed for at lave det, der hedder en primær kick på, eller primær spole, både volt og ampere. Og når man går ind og kigger på det, jamen så kommer den allerede, som I kan se, nu er det autodelen, jamen den åbner op for den anden kanal, og amplitude og frekvens, det hele er fundet for en. Så det gør det meget, meget lettere at arbejde med, når man sidder som bruger af det her oscilloskop. Og den foreslår allerede, at på den kanal 1, der er det plus 400 volt, og det er når, at magnetfeltet inde i tændspolen, det kollapser, så kommer der sådan en høj spike. Så den har allerede rettet det hele til, og lige sådan også amperen. Det er, skal jeg se, om der er en taget andet. Jo, nu så har jeg lige at rykke lidt væk. Det er sådan, at skopet her fra Autoditex, det ser sådan her ud. Nu kommer det lige ind foran. Det her, det er basisversionen. Men man kan udbygge det. Lige et sekund. Jeg vil godt lige ind foran kameraet. Ja, som jeg var ved at sige, Autoditex Carscope her, det er basisversionen, jeg har købt, men det kan altså udbygges på alle mulige måder. Man kan blandt andet købe en tryktransducer og sætte til. Man kan gå ind og se på deres hjemmeside. Man kan købe alt muligt. Så det er jo næsten sådan, det er kun fantasien, der sætter grænser, hvordan man bruger sådan et oscilloskop. Men i basisversionen, der kommer det med ledninger til hver af de fire kanaler. Og det er principielt det. Softwaren, den henter man selv på deres hjemmeside. Jeg håber, I kunne lide den her anmeldelse, gennemgang af oscilloskopet, og I er altid velkommen til at skrive, hvis I har nogle spørgsmål angående det. Indtil næste gang kan I have det rigtig godt. Hej.